Hey alle sammen, så er jeg tilbage. Simon, Smash Vlogs 32. Det var nok originalt meningen, det skulle være 33. Og så kunne, fordi så vil 32 og 31 og 32, altså 31 skulle nok have været 2 videoer. Men jeg opdagede, at jeg gad faktisk ikke sådan bestemme hvornår. Så jeg kan bare release den som en. Der er ikke nogen der ser den alligevel. Så altså, der er ikke nogen der kommer til at være sådan, hvorfor gjorde den ikke kortere? Hvorfor det her? Det... What? What? Hvad var det? Det er hype. Det er virkelig hype. Ja, sidste episode, den kunne have været lidt bedre, men sådan, jeg var virkelig træt af at spille Hollow Knight. Men til enkelt ville jeg heller ikke bare sådan stoppe med at spille, fordi der var ikke sket noget interessant i videoen nu. Og det var lidt problemet. Men det er fordi jeg gik rundt, altså den er sådan en time lang, og over halvdelen af det er kortet af. Og... må lige se, nu kigger jeg bare lige på den. Er der så noget der kravler op i den eller sådan noget, eller hvad sker der med den? Gjorde han det? Nej, ikke gør det! Oh my god, jeg reddede ham. Virkelig sørgeligt. Okay, og så prøver de bare at dræbe sig selv. Okay, interessant. Og så I guess man får ikke Geo, hvis man ikke ødelægger den. Og så kan vi enten gå op, eller jeg tror det er op ad den næste vej. Okay, jeg skulle lige vide, hvad hans angreb var. Jeg kunne ikke lige huske det. Okay, og jeg vil gerne næste gang vi møder sådan en stack, så skal jeg tilbage op i Dirkwater. Fordi jeg lagde mærke til, da jeg redigerede min video, at en af de ting jeg kunne købe op ved Shopmanden, det var sådan en det bliver til edderkop. Gør det? Måske ikke. En af de ting jeg lagde mærke til, at jeg kunne købe deroppe ved ham der Shopmanden, var sådan nogle pins, og det jeg forstod ikke hvad det var. Det var sådan Lost Warrior eller andet, og jeg var sådan, det var nok mærkeligt, det har jeg ikke hørt om. Men det er i virkeligheden jo, det er de der døde folk, jeg har kæmpet, det er de folk, jeg har kæmpet mod. What? Det ved jeg ikke. Jeg ved sådan, hvordan kommer jeg igennem det her? Boom. Men i hvert fald et interessant område det her. Det er ikke så interessant, fordi det føles som om sådan et område, der vil have sin egen boss eller sådan noget. Men jeg genkender ikke det her lignende aesthetic fra nogen. What? Det var sejt. Jeg genkender ikke nogen lignende aesthetics eller sådan noget fra nogle af bossene jeg har set. Det der var lidt dårligt spillet af mig. Der var også et eller andet oppe i toppen, jeg ødelagde altså skade i, tror jeg. Men jeg synes, jeg kan virkelig godt lide, hvordan det her område ser ud. Og på meget sådan spilvideo, der bare kan ødelægges. Det som sådan er i forgrunden. Det ser virkelig flot ud. Okay. Og de der ligger ikke til hvad jeg skal gøre noget. What? Og så er det her et nyt område. Der vil jeg ikke gå ind nu. Jeg skal lige se hvad der er herinde først. Og her tror jeg kan se min lille lysskud sådan lyse rundt hele tiden, så jeg tror det vil være alt for mørkt uden. Det er det ikke faktisk noget område. Okay, så jeg er glad for at jeg fik der lightpad, så det var 1800, det kostede. Den har man blevet eksplosiv. Nej, jeg guess hvis de dropper deres Giro, så bliver det ikke til en edderkop. Det er en god måde at vide. Bum. What? Jeg ved ikke, okay. Jeg gider faktisk ikke prøve. Måske gider jeg. Jeg giver lige et forsøg mere, men jeg tror ikke, jeg får det der Geos. Det var ikke der. Hvor var det? Var det der? Der er heroppe, ja. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skulle gøre det. Og jeg kan ikke få mange af dem. Jeg guess det er der, hvor man skal have den der, som samler op Geos efter en. Måske mere brugbar end Wayward Compass for mange, men ikke for mig. Jeg elsker Wayward Compass. Håber jeg kan finde en bænk, så jeg kan tilføje til mappet. Yummers. Min The Boys serie. Der blev et edderkop. Der blev et edderkop.
jeg elsker, når man kan ødelægge ting i forgrunden. Det er også interessant, sådan, hvor mange forskellige... Det virker som veje, der kan... Nogle ruter, man kan tage på nøs. Jeg regner med det samme sted hen. På den ene måde, så er det hype, men på den anden måde, så ved jeg ikke, så er det sikkert, så vil jeg gerne gå alle ruterne på en gang. Hvad nu, hvis der er noget, jeg misser? What? Wow, ja, det kan han, det glemte den lige kunne. Au. Okay. Så jeg er glad for, at jeg brugte up special der. Nice, det er glad. Okay. Det er et virkelig fedt område det her. Det er sådan en train car, ligesom den der... jeg ved ikke om man kan vise det her. Nej, man kan ikke se det på mappet her. Jeg tror der er en måde man kan zoome ind eller ud eller andet på mappet, men jeg ved ikke hvad jeg ved der var en måde man kunne sådan... Der var sådan en hvor det var sådan insert slot, og så skulle jeg have et eller andet item for at komme igennem. Det her kunne være... Nej, jeg skal sige, det her går i en Dreamer location, men jeg har lavet Dreamer location med det. Vi der er noget sådan overlooking an ancient city. Når viser det, der er lifeblood heroppe. Okay, det er cool. Det vidste jeg aldrig, at det var sådan lidt var. Det giver mig 2 lifeblood. Okay. Det tror jeg ikke. Okay. Så kan jeg gå herover. Nej! Ikke min Geo! Man, jeg prøvede at dash væk, men så dash jeg for langt. Hvad er der herovre? Fordi så... Okay. Så er det sådan over at finde en anden rute. Men jeg fandt en anden rute allerede. Den første rute jeg fandt. Der kan jeg ikke hoppe op alligevel. Okay, man kommer faktisk bare tættere på. Det opdagede jeg før sidste episode, at hvis man er sådan på den kant, så kan man bare slå, og de er herovre, så kan man bare slå op, og de bliver også stunlocket. Han hoppede over mig. Okay, det var ikke ham dengang. Der! Jeg kan godt lide den her enemy. Sådan en flyvende enemy med meget HP. Det er ikke noget, jeg kæmpede mod i noget tid. Så der. Det tænker jeg jo godt før. Fordi der er så flyvende enemy, jeg tænker, hvorfor poker jeg ikke på den? Er det her, hvor jeg får den der sådan ting, så jeg kan... Ja, det der sådan, hvor jeg skulle... Fuck du. Ja. Det ved jeg, hvor jeg skal bruge. Nice. Det var det, jeg snakkede om før. Kan jeg vide, om det er bare en anden måde at komme over til... Nej, det vil ikke give mening. Nå, ikke. Det var det, jeg skulle få på det her område. Det er mening. Det er ret hype. Så kan jeg lige se, hvis så kan jeg cut til noget sejt. Klar. Jeg ved ikke helt. Failed tramway. Så kan jeg lige, så kommer jeg tilbage til bænken heroppe. Så kigger jeg lige på mit minimap op ad bænken. What? Okay, så guys, hvad tænker vi? Hvad er chancen for, at det er en gut, der angriber mig? Such bad luck. These critters, ja. Okay, så han angriber mig ikke. Jeg tænkte måske, det var sådan... Det ligner ikke sådan resting. Det ligner ikke som... Altså, jeg er ikke sikker. Okay, men... Hvad har han at sige? Okay. Det er ikke noget klogt, den bare... Men selvom det her ikke er en bænk, jeg har været ved, så kan den alligevel fortælle mig det. Ja, og den har den er sådan tramway-symbolet. Symbolet sådan, den der halvcirkel. Skulle jeg blive ved med at gå til venstre? Ja, der er trampass kan vente. Det er nu, hvor jeg lige er her. Og der er også et lille bænksymbol. Jeg tænker, jeg tager... Nej, det gider jeg ikke. Jo, jeg kan lige så godt explore det. Kan jeg det? Se om der er noget sejt hernede. Det ser... Hvis der er noget sejt hernede, så vil jeg ikke skulle gå hele vejen op tilbage.
Ej, okay. Det er ret. Okay, det er et sejt område. Det vil være en sej introduktion til edderkopperne. Det var de skide syge. Og så bliver de alle sammen. Ja, okay, min fejl. Jeg vidste jo, men der er mange Cheetos, tror jeg. Eller også er det bare mange 1 kroner. Men okay, hvad er deres movement pattern, som er, det er mystisk? Men der er faktisk noget sådan meget sejt hernede, eller hvad? Hvad er det her? King's Idol. Det er jo ligesom den der... Okay. Hvad er det? Guys i kommentarerne, hvad så fortæl mig, hvad det er? Hvad er det, jeg går? Okay, måske ikke. Vi ved, at det er sådan en spoilers. Men der var også sådan en Hallownest ting. Hallownest et eller andet, som også kom dernede, og jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Zod! Han befrier mig, og så siger han, det havde jeg ikke brug for, eller andet. Ja. 100. Zod the Mighty. My weapon, Life Ender, struck down hundreds of foes. Nice. Godt arbejde, Zod. Jeg er glad for, at jeg gik hernede. Jeg er glad for, at Zod han ikke sådan er taknemmelig overhovedet. Det vil ikke være sejt at have endnu en taknemmelig person. Men det er sejt at have Zod. Jeg kan slå mig om igen. Hvor er den der edderkop? Jeg kan høre den. Nå. Det virker til at være sådan det meste af det her område. Hvordan? Er der noget sejt dernede? Nej, det er bare flere enemies. Hunter. Skal vi lige se, hvad han siger om den er? Det ved jeg ikke, hvad man gør. Det er ikke inde på mappet? Okay, det er sikkert inde på inventory, så. Så går jeg lige op til bænken igen. Så kan jeg også lige se, om der var mere i det område. Det er ikke piltasten her på, hvad laver jeg? Right seed? Den kan jeg ikke huske. Hvor er vi nede nu? Nå ja. Zero. Marker. Eller et eller andet. Men ikke den samme. Hornet. Shade. Each of us leaves an imprint of something when we die. A stain in the world. I don't know how much long this... Okay, hvad ved Hunteren om shaden af mig? Det er lidt mystisk. Er det dem her? Nej. Corpse Creeper hedder de. The beast of this lad have found plenty of ingenious hiding places, but none so clever as the body of another creature. If you happen on such a beast, rejoice, you've hunted 2 creatures at once. And that's a sej. Ja, så tænker jeg, at jeg går til venstre. Bare sådan så meget venstre jeg kan. Der er jo også en dreamer derovre. Som sikkert ikke er den dreamer, jeg skal kæmpe mod først. Men sådan... tænker jeg, okay. Det var da et clean kill. Ja, fordi seriøst. What? Okay, jeg skal slå dem 3 gange, og så bruge dem 1 up blast. Jeg ved ikke om shade blast gør mere eller lige damage. Det kan jeg vel teste. Det er ikke noget, jeg skal. Jeg har ikke dreamnailet nogen tid. Det er ham her, der ikke angriber dig. Jeg skulle lige tage... Bare sådan... Jeg vil gerne høre, hvad han havde at sige, så jeg vil gerne dreamnail ham. Hello, fellow warrior. Oh! I was the only one brave enough to survive in this power. Strong as... This poor fellow. My god, jeg har dårlige nyheder. Det er dig. Ja. Okay. Ja, indtil videre.
Det var faktisk ikke den. Jeg glemte lidt, at indtil videre faktisk den er en utrolig nem fight. Det var ikke det, jeg prøvede på. Okay, så... Wow, den hummer efter mig nu. Så er det lidt sværere. Det er faktisk meget svært der. Okay. Det ved jeg da ikke. Nice. Det var faktisk virkelig tæt på mange gange. Nice, jeg skulle lige fokusere der. At nu var han opdaget, så opdager han død og gemmer essence. Nice. Han er stadig hype. Det ved du, I'm sure. I knew he had not forgotten brave Galleon. I'm ready to join you now, brothers. You and I, let's leave this place. Han er den eneste, eller ikke, jeg har kun kæmpet på 3. Han er den første af de her 3, jeg kæmpede på, som ikke var sådan rimelig deprimeret over at være død. Body of a fallen warrior. Kunne man have gået herned, før man havde sådan fået Dream Nail eller sådan noget? Det tror jeg, man kunne. Så det vil gøre det, man har. Får vi sådan regne med, at der er sådan en bench kort efter det her, fordi de regner med, at man er lav HB. Eller også er det bare sådan, jamen, de må heal sig selv med soul. Nice. Okay, det er lidt sjovt at give det lige efter. Okay. Nå. Så hvis man sagde, jeg kan lige se, om jeg var ikke så sikker på, om der er noget andet her. Så hvis man sagde, nej, jeg gider faktisk ikke kæmpe mod ham, og så bare gik videre, så kunne man lige sådan, hvad nu hvis du får noget liveblad? Det er sjovt. Ellers så kan man være lidt som mig og vinde, og så få livebladet efter, og så bare have det til næste område som sådan en reward. Okay, så det var det, der skete herovre. Lad os lige se. Gider jeg gå i? Okay, jeg går lige op tilbage til benchen, og så går jeg ned til dernede til nederst til venstre, og ser om vi kan få noget der. Ses vi. Okay. Nyt ting her. Jeg opdagede også det der med... What? Okay, så det kan... What? Hvad? De er jo horrifying. Hvad vil han? Okay, så han... det var dumt. Fuck up. Jeg går lige tilbage og healer. Okay. Men det er ikke nok til at sådan overleve slæren. Hvad vil han? Okay, vent. Det er ikke okay, meget svært at kæmpe mod enemy. Jeg ved ikke om der er et trick jeg ikke kender. Jeg håber ikke at jeg kæmper for mange af dem i træk. Jeg vil gerne have noget mere silver normalt end enemies beder om. Nu er jeg lavet på HB. Og så noget her. Og så... De er altså nye enemies. De her virker til bare sådan en crawlet type enemy. Jeg kan faktisk kigge på journalen gennem det her. Det er sejt. Så kan jeg lige gå ned, hele vejen ned til bunden, hvor jeg tror det er. Er det ikke hernede? Stalking Devout. Little Weaver. Okay. Det er bare sådan... Men jeg tænker på den der store Stalking Devout, tror jeg den var, den hed. Den store... Så det der kommer fra forgrunden nogle gange. Interessant. Virkelig dumt at den greb det der.
Nice. Der så jeg en flyve rundt. Orm. Nej, det kunne jeg ikke. De er også meget HP. Der var et andet sted, hvor jeg kunne få nail upgrades. Det kan jeg ikke huske, hvor bare. What? Hvem lavede det her segment? Virkelig sådan, okay, horror-delen af spillet, I guess. Ikke, at jeg har noget imod horror, og... Idiot! Nu er jeg fejlet sådan på... Det er jeg rigtig stolt af. Stolteste win. Jeg håber virkelig ikke, at det der korps-ting kan bare sådan gå op, og så også genopleve ham. Han burde være reddet der. Hedder at skærmen bliver sådan fikst. Bare sådan gå sådan følge mig til sådan kig her. Lige noget. Det virker som der er noget stort jeg skal se. Det kan jeg ikke lide. Så kom. Au. Fuck dig. Fuck, jeg vidste. Jeg hader den her anime. Jeg forstår den ikke, og nu er jeg nede her. Tak for noget, for gratis sovemarker. Der er nu en af de der gutter. Okay, så jeg tænker, at den måden man skal kæmpe mod dem, er sådan slå ovenfra. Okay, fordi... Jeg ved ikke, om jeg skal bare sådan blive ved med at lede ham væk. Au, shit, man. Det var svært. Okay. Der skal jeg lige tilbage ned til så. Ja, jeg sidder og tænker over sådan, hvordan kæmper man mod de der folk? Jeg skal ikke den her vej. Skal jeg? Nej, jeg skal op fra. Og jeg er ikke rigtig sikker. Det var tydeligt, at jeg bare fejlede hver gang jeg prøvede. Okay, krop tilbage. Watch de her folk tilbage, I guess. Ja, så jeg tænker, måden jeg vil kæmpe mod de der store gutter er altid, så hvis jeg kan, så hoppe over og bare poke oven på dem. Det er altid den bedste situation. Og så ikke, det er faktisk, jeg tror ikke der er nogen anden måde at kæmpe mod dem. Jeg vil gerne prøve at se, om måske Dreamnailing dem gør noget som helst. Se om de kan parry det. Og hvis de kan, så det ved jeg ikke. Bare, det kan det nok. Eller, men de kommer sikkert til at sådan enten flytte sig ud eller sådan noget. Det virker ikke som om det sådan det skal være, fordi de bevæger sig for meget og... Ja, altså, det virker bare ikke optimalt. Hvad er det for en lyd? Nice. Mange Geo jeg får i det her område. Håber der er et fast travel punkt her. Jeg skal måske den her vej. Den her kan jeg se. Hvis de ikke ser en, så kan man bare gå op og poke på dem. Men sådan, prøv at se hvor mange hits de tager. Det føles som om jeg er et område som jeg ikke burde være i endnu. Ikke fordi det er umuligt eller for svært eller sådan noget. Bare fordi at jeg har ikke gør særlig meget skade. Eller det gør jeg. What så? Jeg fucker. Okay. Det er også et forfærdeligt sted at have min shade. Nå, surt. Surt for mig, I guess. Nu skal jeg gå hellere end derned igen. Der ved jeg ikke rigtig, hvad mit problem var. I guess taget var for lavere, end jeg kunne se. Noget mærkeligt design af forgrunden. Det må jeg finde ud af. Så må jeg virkelig lade være med at dø, inden jeg kommer derover, fordi så mister jeg alle mine geos. Lille foreshadowing til jer derhjemme. Vi ses når jeg enten dør eller kommer tilbage til min shade. Nice. Min shade var faktisk ikke lige så et skræmmende forfærdeligt sted, som jeg havde troet den ville være.
Men det ville godt. Jeg ved ikke, hvad jeg ville gjort, hvis den var. Fordi ja, den var, jeg troede, jeg var bange for, at den ville være om bag den her bedst, og det betød, at jeg skulle vinde over det her bedst med mindre soul. Og det kan jeg jo ikke engang vinde over det her bedst med fuld soul, så det er bare det nemme bedst. Jeg dræber den her hver gang jeg ser den. På et tidspunkt så er jeg til at stoppe med at spawn, tror jeg. Jeg tror det sådan det virker. Okay, behøver jeg virkelig gå der? Nej, jeg skal op. Jeg behøver ikke gå derover til det højre. Hvis der er noget godt, så må jeg finde ud af det på et andet tidspunkt. Det er ikke... Okay, jamen jeg skal også til højre egentlig. Essence. Jeg gider ikke overfå alt den her essence. Ja. Okay. Jeg tænker, det var det hele. Er der en timer på det? Måske. Tror jeg ikke, der er. Ellers ville den er gået af. Oh man. Oh dang it. Ligesom der gambling, mine guys. Så kunne jeg lige så godt have fået den her ene. Hvor meget behøver jeg de her essences? Okay, nu har jeg fået 18 mere. Horrifying. Men jeg fik den. Jeg har ingen idé, hvad man ellers kan vinde over den der. Penge. Ham herovre. Dem så jeg. Jeg gider ikke få de der essences. Hvis de er så vigtige, så kan jeg få dem senere. Men jeg får min essence ved at kæmpe mod warriors. Fallen warriors hedder de. Nu husker jeg det. Her har jeg intet map fra. Men er det sådan... Det er hvis jeg dobbeltklikker tab, jeg kan se det hele. Okay, og så kan jeg kigge. Ej, hvor sejt. Det er fedt. Mere soul, hvis jeg har brug for det. Ej, ikke. Men det kan jeg få, hvis jeg tager damage. Ligesom der. Det var... Jeg kan lige ned og tage der soul. Det var... uheldigt tidspunkt for meget. Okay, så han giver en halv soul bare. Men for mange geos i det her område, synes jeg. Eller måske har jeg bare ikke været i et nyt område i noget tid. Ja, det har jeg. Der er mange enemies her, som jeg sådan kan klare. Og jeg guess det er også bare et større område end det sidste nye ish område jeg var. Jeg var lige ved at komme derop, så må jeg tage et lang vej. Cringe. Jeg ved ikke om jeg har nogen grund til at angribe dem her længere. Udover for sådan pengene. Det vil også godt. God nok grund. Ja, måske ikke. Igen vil jeg også gerne soulnail den her, men på et tidspunkt sådan dreamnail den, mener jeg. What? Men så alligevel så sådan risikerer jeg bare mig selv, hvis jeg gør det. Det var meget bad, jeg vil gerne se mig. Den er ikke død. Jeg kan sgu da bounce på de her spikes, hvad laver jeg? Oh my god. Hvad er det her for et område? Nå. Han ser chill ud. Hvad siger han? Mask maker. Wow.
Okay. Does it know? What? Hvad vil han? Måske det er noget, jeg tænker, jeg har jo 3/4 af sådan en mask. Så det kunne være noget med det. Er det er ikke det eneste, der er heroppe. Der må være mere heroppe. Det må der være. Man. Jeg vil lige være noget med det. Jeg vil gerne se, hvad de har at sige. Eller hvad de har at tænke. En sjov dreamnail ting. Nå. Går jeg hernede? Han går imod mig. Jeg troede kun, han ville løbe væk fra mig. Jeg ved ikke, hvor skal jeg nu? Man. Han stoppede bare lige for ikke at dræbe mig. Real one. Rullet? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vil gerne dreame ned en af den der. Det er bare en spider enemy først. Jeg regner med, at de har alle sammen lignende ting at sige. Jeg vil gerne vide, hvad det er. Om det er bare sådan kill og hurt, ligesom alle de andre. Jeg kan sikkert bare godt være en dem her, men jeg er ikke sikker på. Away. Det er jo anderledes. Måske er det ikke, og jeg har bare ikke set de andre. Protect, crush. Okay, så de har... det kunne jo godt være et hive mind eller sådan noget. Jeg ved ikke... altså de prøver at beskytte et eller andet fra sydlandet fra mig. Nå, hvad var det bare, jeg skulle til venstre for? Hvorfor gjorde det der? Nå. Hvorfor gjorde det det? Hvorfor så det? Ikke acceptabelt. What? Ikke. Okay, der er sådan tydeligvis et fake floor her. Ja. Jeg så du var et gulv, fordi Chioen bouncede, og jeg tænkte, nå, så kan jeg sikkert bare selv gå derned. Jeg skulle bare kigge. Nej, jeg kunne ikke engang kigge ned. Det er twistet. Okay, men de her i hvert fald... de har sådan en mask ting kørende. Der. Okay. Hvorfor gjorde de det? Det er sådan en kejserblok for mig, jo der. God, hvad er det under der? Watch out. Yo, Stagway Station. Distant Village. Og der er en dreamer lige tæt på. Må jeg ikke komme op? Nå. Shucks. Hvor er jeg nu? What? Hvad har han? Han har noget djævelsk i tankerne. Okay. Get out and please don't be shy. Hvad sker der med de enemies? To a sad creature, hers is a tale of tragic exchange, cost her and her people greatly. Nå, det her No Eyes. Det her No Eyes streameren, tænker jeg. Hun er meget sådan sad og grå æstetik, og det er lidt det, der sker her. Wow. Vent. Okay, det er lidt farvet over, at jeg ikke bare sådan lod hende forsøge at angribe mig.
Hun gav bare op efter jeg sådan undvig. Jeg kan ikke kæmpe med dem der gutter. Wow, var der 2? Nej, vi kan dø. Hvor er det han har så meget HP? What? Jeg hader ham. Der. Okay, what? Det var en fucked enemy placering der. What? Okay, hvad? Ikke sådan sikker over, hvordan jeg døde. Det var sådan, hvem designede det der? Det var ikke det, jeg ville! Man. Jo. Men ja, jeg kan fordi den første... Hvis ham der var one shot, så kunne man måske ikke gjort det der, så var det bare uheldigt, at den gik på væggen først, og så ville den ikke lade mig angribe. Hvor er det her? Har jeg været her før? Så mange falske i gulvet. Så skal jeg gå igennem hver gang jeg falder. Nå, jeg gæst det giver mening, man kan få mange geo her, hvis det er et sted, hvor man skal bruge lightpadet rigtig meget. Jeg skal bare den her gang. Jeg lærte af mit fejl. Kejserblokken er allerede sådan gjort for mig. Jeg kan ikke komme op til stakken, så den eneste vej er faktisk parkouren. Der er hun, men... Kvimeren. Eller er hun der? Du ligner det der. Jeg vil gerne op til stakken først. Jeg har lige nogle ting, jeg gerne vil købe. Wow, ødelagt bænk. Et highway robbery, de der priser, am I right? Ja, ding ding. Kan jeg sådan... Her er ret chill. Someone amongst the thin lines lies the stagness. Jeg vil gerne finde sin stagness. Det er nede ved Distant Village. Jeg skal lige op til Dirtmouth. Så går jeg lige op og køber en Dirtmouth. Jeg tror ikke det er særlig interessant, så jeg tror jeg går det ud. Det må vi se. Fuld maske, så jeg vil gerne gå ind til maskemand igen. Nej, okay, det behøver jeg ikke. Nice. Så bliver det dyrere for at købe den. Soul Vessel Fragment, det vil jeg gerne lige se, hvad er. Nej, jeg vil hellere have den her. Bare for nada. Jeg kan stadig ikke huske, hvad Whispering Root Pins er, men jeg køber en Warrior's Grave Pin. De er ret seje. Og Cocoon Pin. Og så er der dem her, som jeg ikke vil bruge. Recording i Tramp Shops. Tramp Stop, så det er bare sådan en anden fast travel, vi er det samme. Sejt nok. Wow. Jamen jeg havde ikke, hvis jeg ikke var for. Another wielding weapon. Oh shit. En kæresten. Wow, jeg dræbte ham bare. Undskyld. Skal jeg lige gå herind så? Ja. Yeah. Så ser vi, hvad der er herinde. Det kan også være et helt nyt område, og så lader jeg bare være med at lave Dreamer i kort tid. Shit, jeg fik et chok.
GG, okay. Jeg har ikke nogen regrets. Yeah. Måske går jeg lige over til hende, hvis jeg er død, fordi hvis jeg skulle gætte, hun snakkede om, at det lige var sådan en sten. Og hvis jeg skulle gætte, hvilket det burde jeg nok ikke, fordi jeg har ingen basis for min gæt, så tror jeg, at hun vil sige til mig, at jeg skal... Hun vil sådan give mig min shade tilbage og mine penge tilbage. For et eller andet pris. Men det giver måske ikke mening. Det finder jeg ud af. Sad jeg ikke på nogen bænk deroppe? Det gjorde jeg ikke. Det er okay. Ej, jeg vil faktisk gerne have kortet. Vi ses lige, når jeg er derinde. Nu er jeg tilbage. Jeg kigger på mappet. I hvert fald Dreamer. Ikke fordi jeg ikke vidste det allerede. Men jeg tænker, jeg vil gerne se, hvad der sker ellers. Altså, hvad er det? Hvorfor er der 2 døre? Den her er mindre, så det er sikkert ikke den, hvor der sker det sejeste i. Okay. Okay. Så går jeg ind i det sejrum. Wow. Jeg kan ikke dream lige nogen af dem for at snakke med dem. Sit and rest. De her folk er absolut ikke venner. Nå, okay, men de siger det sikkert. Og de siger det mine venner. Jeg har brug for at slappe af. Det var så længe siden jeg sidst var på en bænk. Okay, jeg sætter mig. Hey. Hey, hvad er stil, guys? Hey guys. Hey guys. Horrifying lyd. Okay. Okay. Jeg kan nok komme af. Nice. Okay, Beasts den stadig inde der, hvor jeg var før. Flette med. Fuck ham. Nej, nu er han aktiv, så nu kan jeg ikke lande ovenpå ham, uden at han kan se mig. Det vil jeg ikke alligevel. Okay, men uironisk, hvad jeg gør med dem her. Det må jeg ikke. Er det bare sådan, jeg gør? Det er ikke fedt. Der er sikkert en klogere måde at kæmpe mod dem, men jeg kender den ikke. Hårdt at være mig. Det må jeg bare håbe, det ikke er for mange af dem, jeg skal kæmpe mod. Det er ikke sådan et kritisk punkt. Prøv lige mit liv tilbage. Men jeg har 6 hjerter nu. Er det? Det er spikes. Det kan jeg da ikke. Hjertebank. Okay. Kan jeg høre dem igen? Nej. What? Gå lige til Flurve igen. Jeg equippede, fordi det var ikke en rigtig bænk, så kunne jeg ikke equippe mit sådan mit damage build. Men min spells går ikke så damage charm. Det vil jeg nok sådan gerne vil.
Jeg ved heller ikke, jeg brugte den, fik den her Several Key, den brugte jeg 950 på, jeg ved ikke rigtig, hvad den gjorde. Det kunne også være sådan en collector fight. Ja. Bastarder, jeg vil have min Geo. Jeg er så god. Hvad er der herovre? Man. Er det bare sådan, jeg kan bruge den? Jeg kan ikke lide det, men det sådan, tror jeg det skal være. Det var ikke det, jeg ville. Man. Nu får jeg heller ikke mit healing tilbage efter at drive ham. Surt. Jeg vil bare gerne have ham dræbt hurtigt. Ja. Jeg sidder og kommenterer også, hvad end man gør med ham her. Jeg ved, jeg er virkelig forvirret. Hvor meget håb jeg har lige. Hvorfor? Han er stadig i live. Det kan ikke være sådan lige designet det. Det kan ikke være sådan her de ting, man skal kæmpe mod ham. Så er det lige for den seje ting. Dreamer ting. Jeg går videre. Okay. Så ud fra partiklerne, der kom ud af det, og sådan, det er givet en Dreamer, og Dreamers, det kan ikke gemme sig, eller jeg regner med, at det er Dreameren, fordi han har den samme maske. Og sådan rigtig mange ting. Så regner jeg med, at man skal dreamnæde den her, men jeg kunne også lige få lidt soul. Fordi det virker til at være en boss fight. Normalt når man dreamnæder mystiske figurer, og ikke bare sådan rødt, som ikke sådan bare fortæller mig deres tanker, så bliver de rimelig sure på mig. Okay, jeg går bare op igen. Jeg ved ikke hvor der er flere ting, så jeg får ikke mere soul. Jeg behøver heller ikke få mere soul, jeg får soul ret hurtigt. Hvor er det jeg var henne? Okay. En drømmeverden. Ej, hvad var det her område? Bound for brute for... Banket. Smadre. Oh shit. Okay. Okay. Jeg vidste ikke faktisk, om jeg kunne smadre dem. Jeg absorberer dem bare. What? Hvad sker der? What? Det er det vildt. Destroy Hera the Beast. Okay, ingen boss fight. Hvor det er sådan, hele området er sådan barren eller sådan noget, når man går tilbage her. Man, det går jo sejt. Han kommer tilbage. Er det? I guess barren vil ikke være sådan sørgeligt, som det vil, hvis det var sådan et andet. I det her. Det var den her, der lavede en lyd før. Så jeg den bare ikke, eller var den der ikke? Rancid egg.
Det virker ikke som et, jeg burde have på mig. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Den kommer jeg ud fra. What? Men okay. Jeg skal sige, tænker vi det her det er intentionelt eller sådan dårlig programmering? Det var dårlig programmering, der var svaret. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg stod på. Jeg var sådan, måske de chill med mig, ligesom da jeg nakkede Mantis Lordsene. Nej. Det var det i hvert fald ikke. Jeg er virkelig forvirret over, hvor jeg skal hen. Man kommer man ud i overvejen med, at jeg bare skulle sådan save quit, og så join igen, og så gå tilbage til min sidste bænk, og så sige det. Men det er jo åbenlyst ikke det, man skal. Og så er jeg bange på at miste noget. Samme bænk. Nå, det er dem herovre. Nice. Så kigger jeg lige på verden udenfor. Så er den uændret. Ja. Hvor skal jeg hen nu, tænker vi. Dernede til højre. Kunne jeg godt. Op til en anden dreamer. Tænker jeg kunne bare gå sådan main questen først. Kæmpe mod alle dreamersne. Jeg kunne også gå en anden vej. Jeg vil gerne dernede til højre. Så det gør jeg. Nej, vent, er det ikke det der sted, hvor jeg ikke... Nej, fordi nu har jeg trampolinen, så nu har jeg lov. Nu, jeg tager lige den der tram. Hvor fanden kommer jeg derover så? Det er sådan en fungal waste område. Vent. Jeg kan gøre sådan her nu. Også nu, det er altid godt, men nu ved jeg, hvordan man gør det. For at kigge... se. Okay, City of Tears. Hvad ved jeg om det? Jeg har været der. Jeg har et punkt i City of Tears. Og så kan jeg bruge tram der, tror jeg. Nej, tram det her. Så bruger jeg tram der, sådan en tram. prøv lige at finde ud af det her. Okay, men der er dreamers her, og så er der også et område nede under. Ved jeg. Jeg kan også se det her. Der har jeg ikke været inde endnu. Der vil jeg gerne ind. Men først så vil jeg gerne bruge mit tram pass. Så skal jeg bruge i Forgotten Crossroads. Okay. Det er ikke sådan jeg husker The Forgotten Crossroads. Wow. Vengefliesene er blevet... Wow. Dem kan man sikkert også streame ned og få en virkelig sej besked om. Horrifying. Og så er det sådan en virkelig stor eksplosion. Okay, så det er tydeligvis mig, der har gjort det her. Jeg vil gerne lige se, hvad en crawlet har at sige. Kill hurt, ja. Nå, anyway, jeg skulle faktisk derover ned til højre. Right? Ja, den er vej. Ja. Det finder jeg. Ja, altid. Hvad sker der? Vi leder mig da ikke bare over til det andet område. Det er ikke bare en fast travel
fra et sted til det andet, når vi allerede har stag. Ikke bare en sådan... Det er lidt sørgeligt. Det er også stadig løst. Så går jeg lige over til damen og op på det med Dream Nail, og så går jeg tilbage til et sted, hvor jeg kan finde noget nyt. Okay, jeg fik en trinket pale over, og hun åbnede døren. Kan jeg lige se, hvad der er bagved. Og så vil hun have 500 essence næste gang. Jeg har 400. Er det her i sovevand? Nej. Det ville jeg sikkert også kunne se. Den genkender jeg ikke fra... Raise your nail and you'll consent with me. Undskyld. Det var ikke... Ikke engang i samtale er jeg sikker. Undskyld dame. Fuck, hun smadrede mig. Okay, det var altså fuldkommen min fejl. Nu skal jeg lige tilbage her. Okay, ved du... Ja, jeg kan ikke sige noget. Jeg var sådan raise your nail and you can sit with me. Og så slog jeg hende. De andre spøgelser har været sådan pushovers. Kan jeg se? Måske kan jeg dræbe hende. Fuldkommen min fejl. Okay, nu lytter jeg bare sådan lidt mere fredeligt til dem alle sammen først, før jeg dræber dem. Okay, nu har jeg snakket med dem alle sammen. Bare sige sådan, mit liv bare enten godt eller dårligt. Jeg er enten stærk eller sådan en taber. Men jeg kan godt få noget essence fra mig, ikke? Okay, ja, det var dårligt det der. Ja. Jeg ville gerne lige gøre det alligevel. Jeg vil gerne lige se, og jeg fik noget ud af det. Og jeg fik sådan 1 essence per kill. Ikke det værd. Fra sjæl, jeg sådan 2 på verden. Kan ikke recommend. Men nice. Okay, det var sådan en fint lore-sted. Og godt, jeg så meget essence har jeg 443, tror jeg, der stod. Der sted så jeg ikke. Hvor er jeg? Dream Shield. Okay. Jeg går lige ind og equipper min Wayward Compass igen. Jeg var lige sådan en ekstra bond, der var en fight, så jeg equippet damaged et boss battle setup. Mere spells, mere soul. Ikke et særligt godt boss battle setup, men hvad sker der hernede? Hvad er den her? A defensive charm once wielded by a tribe that could shape dreams. Conjures a shield that follows the bear and attempts to protect him. Hvad så det ud? Markarth. What? Det er en vild trinket. Det kan jeg ikke have, fordi jeg har ikke plads til Wayward Compass. Bedste trinket jeg har. Okay, men jeg tror ikke, der er mere, jeg kan lave det her område, så måske skal jeg... Så kan jeg lige tage min tram, som jeg lige har unlocket. Den vildeste fast travel. Nej. Den siger... En med charm. Det kunne jeg godt finde på. Så skulle jeg bruge... Det var den eneste, det her er den eneste, jeg kan købe og stadig bruge det. Jeg kan også prøve at svare op til det. Og jeg tror det er healing. Lidt mere range. Ja, jeg guess jeg får bare en ekstra charm slot så. Eller bare. Det er jo vildt. Jeg kan virkelig godt lide de 2 charms jeg har allerede. Dash Master er faktisk ikke så sådan investeret i.
Og den anden er 3. Det er den eneste jeg har som anden, som er 2, tror jeg. Så bliver det Gathering Swarm. Jeg kan sikkert prøve at få den her repareret, men det ved jeg ikke hvad jeg gør. Ja, det er sikkert bare overgang der er med til skudden. Okay. Og jeg kan heller ikke komme igennem den her vej. Det er også bare lukket. Så jeg skal tage en anden og længere rute. Og det gider jeg ikke gøre i dag. Fordi at selvom Hollow Knight er meget omkring backtracking ser ud til, så er det ikke lige det jeg vil i dag. Så farvel.